Jo, alle sammen, der har man her i det, så skal vi spille Cave Story Plus. Hvor vi i sidste afsnit har befriet af ham der, doktoren her, Matsumoto, tror jeg han hed. Hvor vi så nu skal hen til Sandzone. Så hvor vi kan finde Flamimigas. Og vi skal stoppe doktoren, for at, ikke ham, doktor, men en anden doktor, med hensyn til, ikke noget. Men hvor vi skal stoppe doktoren med, med at fange de Mimigas, og så overtage den her verden. Så, lad os tage afsted. Hvem er det? Yeah, du. Det er bare en balls. Så lad os tage hen. Ja, jeg ved så. Ah! Hey! Look, a visitor after such a long time. I don't know what you want to do. You better wake up. We've got here on an enemy. We're totally harmless. I feel sorry for you. I'm a fucking gun back. I'm the son. I'm not gonna let you lose to you. Oh yeah? Come here, bitch. Oh. Wait. No, yeah? Oh yeah, like a boss. My fucking boss. Yeah. You won. You got me. I'm being defeated. You plan on disposing the Mimica? Jeg er en venlig person. Jeg vil gerne hjælpe Mimica. Så nej. Oh! Are you from the Mimica side too? No, it's not the phone. I'm Curly Brace. I've been with this little one since I can remember. I don't recall anything before that. Apparently it's so-called memory loss. I may have been a Mimica killer, just like the other robots. Oh, you Polis are trashed pretty badly. You want to trade it for my machine gun? Her kan man så vælge, om man vil gerne bytte det med hendes våben. Hvis jeg vælger nej, så beholder jeg min våben. Og så kan jeg faktisk få en mega fedt våben bagefter. Hvis jeg siger ja, så får jeg bare hendes våben. Så, men jeg kan bedre lide hendes våben, fordi at man kan, fordi man kan flyve med den faktisk på en virkelig fed måde. Så lad os lige, det er sådan her, som I kan se. Så har det en limit på det, men når man flyver den helt op, så er det faktisk at, at man kan flyve med den. Mega fedt. Så lad os lige heale os selv og gemme. Jo. Og hvis jeg kan finde det. Okay, jeg må prøve lige at vise kortet her. Jeg skal lige vise noget, hvis det er der her. Som I kan se, så er der faktisk en lille path. Jeg ved ikke, om man kan se min mus. Lille lige her. Man kan se, der er sådan en lille path her, fordi at, hvis man ser på kortet. Så lad os se, hvad det betyder faktisk. Se. Se, man kan se der. Goddammit. Dude, stop det der. What the f***? Sådan der. Nu skal vi se. Åh, det bliver sgu op her. Se. Curly's Pontius. Spørgsmålet er, hvordan jeg fint kommer tilbage igen. Man kan se, jeg er der, så jeg kan komme tilbage nu. Sådan der, så er jeg tilbage. Waff! Do you want to rest? Nope. Men som I kan se, så fik vi noget sjovt. Lad os lige prøve at se, hvad der står i den.
Bound behind a wall, green panties with a cute little red insignia. Det har jo no use. Det er bare sådan en lille ven her, hvad skal man kalde det, easter egg på en måde. Så ja. Yeah. Men hvis man havde valgt, nej til det andet der, så kan man faktisk få et bedre våben, hvor at altså hvor man opgraderer sin Polar Star uden at afsløre alt for meget. Og den Polar Star kan faktisk blive en rigtig fed våben at have, det fordi så skyder den nemlig lasers, og så kan den skade meget mere. Men jeg kan bedre lide den her våben. Det er bare mest med at behage faktisk. Og hvis jeg på en eller anden måde kommer derover, så passer mig mega fedt. Skal vi sådan her? Upsen. Tada! Obtain a life capsule! Awesome! Oh, damn you! Jeg skulle nok være lidt mere varsom nu. Okay, jeg skal prøve at... Hoppe lige fucking fly! Da. Så fik vi den igen. Ups. Der er et bag. Hvorfor hoppede den ikke, dumme ting? Da. Lige liv igen. Oj, sådan der. Jeg vil gerne have noget... Goddammit. Jeg vil gerne have noget mere af de der trekants XP ting. Men kortet er i hvert fald meget nyttigt, hvis man gerne vil... gerne finde nogle hemmelige veje i hvert fald. Ellers lige kigge på det faktisk. Ja, det er muligt at komme derovre. Spørgsmålet med hvordan. Okay, kom derovre. Sådan der, sådan. Sådan der. Nej! Sådan der, kom nu. Dude, nu stopper du det der. Nå. What the hell? Det er så tæt på, helt seriøst, det er så tæt på. Sådan der, type. Og man kan faktisk se det sådan en hundetegn der faktisk. Det betyder nok, at det er det, man kan gemme her. Eller det betyder nok, at det er sådan en hemmelig vej. Og det er smart faktisk. Oh, tak. Gør det. Og så går vi lige sådan der. Hader de dem, tror man. Sådan der. Så siger vi... Goddag med dig, dø!
Og så bring den til mig. Okay, jeg er så tæt på at få... Nu har jeg level 3 lige nu. Jeg lige skal gå herop i stedet for. Ups. Sådan der. Åh, nu skal jeg passe på. Okay, det skulle jeg ikke alligevel. Jeg troede lige, at der var sådan en sandkrokodil ting der nu. Så. Men faktisk vil jeg gerne have. Master XP til mig. Nu skal jeg lige vise jer noget. Okay. I believe I can fly. No. Okay. Her er det bossen. Så let's do this. That battle rock. It blundered at another time. My beloved spirit, however, to come all the way here, you're a bit troublesome. You're gonna take me on? Oh, it doesn't seem like it's been necessary. Bye now. Oh. Ah, damn it. Nu skal man bare vente på, at de healer der. Det er mega irriterende. Eller det lader op, det her. Men det var... Net nok faktisk. Lettere end jeg har forventet. Defeated Omega! The curse of the Sunstone is lifted. Okay. Let's go back then. Det er i hvert fald været rigtig dårligt det at dø her lige nu. Så lad os begynde. Yup. Ja. Oh yeah. Totally. Oh. Jeg må da jo nemlig tage på det der. Sådan der. Så. Så bliver vi lige fjerne. I believe I can fly. Tak. Så er vi kun. Nice. Dammit. Dumme. Dus. Kom nu. Da. Skal man lige. Tøj. Det er så grammar. Who are you? I've never seen a rabbit of a child. Åh, vi. Det er nok, så godt, hvor vi går. Så her. Jenkins house. Det er det fede, jeg synes, ved det er spændende, sådan, man kan gøre sådan her. Jeg vil lidt bird, så jeg. Nå, okay. Åbenbart så er der ikke så meget mere. Oh yeah! Kom her. Du skal ikke. Tak for næsser af XP. Tak for næsser af XP. Og der. Så er vi max i alt. Oh, no. Jeg gik lige ind i den. Godt gået ham nu. Oh yeah! Kom her. Sådan der. Så får vi lige max her igen. Oh! Du er nok død! Sådan der. Tak. Oh, damn. Sådan der. You want to bring him along? Yeah! Fordi så kan vi nemlig tage tilbage til den der Jenga-dyven. Eller Jenga-damen. Fordi så kan vi... Aflevere den. Det er det, vi skal gøre for hende. Skal vi ikke gøre det?
Oh, that's my doggy! Gave the dog. You return it to me. There's only an ash of you. What? The red flower? Oh, yeah! How are you doing, Andre? How are you, Barbara? You look good. How's my stupid daughter been lately? Ha! Stupid daughter! You mean missing? She's also fine. A new raid. A new master's appear. This time the surface is definitely ours. Are you two still trying to do that? I'm not here to go cause any trouble. I just want to come to pick up the key to the warehouse. You know the warehouse with the plow seats? Huh? I have no idea what it... I don't know what you're talking about, Barbara. Is that so? You're going to pretend over there and know that. I see now. You're going to do the betrayal then. Is that it? You'll be sorry. A new monster. Must be another idiot at the game. Oh, my dogs, I'm born to steal you. My little pups. But these legs of mine are so very weak. So what incoming? What could a friend find the rest of the dogs for me? Ow! Yeah, hvorfor ikke? Vi er nødt til at gøre det alligevel. So let's do this. Døj. Døj. Tak. Og så skal vi der. Den vej. Sådan. Tralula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 l
Så fik vi lige en live capsule igen. Ja, ja. Open the treasure chest. It's a dog. You pick up the dog. I'm just walking away. Jeg fandt, vi tager bare lige den nemme først. Det vil lige så godt gøre. You're fast! This is something wrong with the benign dogs! By the way, we must be the show from surface! Her får vi nu faktisk noget historie omkring det. Omkring robotten her. It's been a long since all this robot, just like you come to this island. They were responsible for the place of men to defend this Nilgaard. And for the lives of brave men and women who tried to defend the Nilgaard. Due to the effects of consuming the red and red flower concerned, Nilgaard became a rabbit. It got back viciously, gave the robot the hand and buried the plant. But who knows? And bringing the world around red flower, it's very possible that the Nilgaard in the island might be annihilated. Pretty well, left. I know you can do it. Lige sure. Jeg kan rigtig godt lide musikken faktisk i deres spil. Det er mega fedt. Hvor er der? Lige sådan en kaffebar. Eller en drinkbar. Sådan. What's up, dog? Jeg kan med dig. Hvorfor gider du ikke med mig? I'm looking for the red flowers. All the little things can run around me. You know nothing. You know what else you need to take the rest? Blah, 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 blah. Så tager du med mig nu? Ja. Tak. Endelig. No, what's up, dude? Curly brace. Nå, det var det. What's up, dog? Så der. Oh, definitely, that's one of mine. Thank you so much, this is the mix 3. Have you ever seen a great manga? Eating raw food will make me stronger. A grain of many guys believe this. Chose to eat red flour. When we did the fight back against the battle in this robot. You know what happens after watching the manga film in such way? It was so horrible. Afterward, they couldn't control themselves. They were completely well. First of all, they consumed the red flour we never really seen again. They were missing. I heard that a rumor it was supposed to make it down to the first surface. What news me? None of the enraged really go anywhere close to the surface with humans. It's really true. We haven't yet realized it's
Do you realize that those who drive by actually ask? Two more pups. Fuck you. I mean. Så hvis I gerne vil have masser af liv, så kan I gå igennem i her fald. Men det behøver vi ikke. Eller jo, det gør faktisk. Tag lige lidt med liv. Tak. Skal vi videre herfra? Oh yeah. Du troede lige, du kunne ramme mig. Det må du ikke. Åh, oh, damn you, man. Hey. Hey, what the fuck? Hvem der? Jeg skal ikke få den sidste af dem. Oh, damn you. Jeg kan også bruge kortet her for at se, hvordan det ser ud. Vi kan se her. Der er sådan en lille right hand, så... Jeg kan også bare gøre sådan her for at se det bedre. Oops. Shut up! Oh, damn! I have a pistol! My machine gun! Oh, that's when I get died in here. Man, you're just sour now. Burn it all together, man. But in the least, it's gratis, actually. Oh, yeah. In the least, it's something here. Den her, der mangler vi den sidste, så er vi færdige. Hvor mangler vi en tilbage? Sådan en masse ting. Ja. Masse liv til mig. Jeg har altså ikke brug for lige at bruge for XP, du. Tak. Altså masse XP til mig. Oh, damn you. Nej. Lige nu så handler det om præcision, fordi ellers så skal vi starte helt forfra. Oh! Wow. What the? Tror lige, du kunne bange mig bare, men det kunne du ikke. Oh, damn. Okay. Nu gør jeg lige sådan her. Ved du hvad? Det er bare sådan her. Damn you! Gør du med tyr, du? Hvorfor så tænker jeg? Det er jo godt være sådan der. Det der er det smarte ved det her våben her, det er, man kan flyve sådan her. Nå, hvad vælger? Hvad? Sådan der. Oh yeah. Der. Oh. Der. Nu stopper du med at trille. Der. Sådan der. Oof.
Oh, damn you. No. No, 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 no. Oh. Dude, seriously? No. No. Sound is a game movie. Type. You want to take another one? Oogie doogie. Det er det virkelig smart teknik. Det behøver man ikke at bruge 100 år på at noget gå tilbage. Jeg har udryddet alt på min vej. Sådan der. Skal lige en op. Yes, nice. I have the brass key, alright then, I'll see you then. Whee! Giv mig lige, eller, det gør vi faktisk ikke. Oh, it's you! Give it a dog. Okay, okay, du er bare også en tilbagevart. Hey, stop him. We only rap, baby girl, we say it's but red flower, we say it. Wait, take this video. Lol, lol. Yeah. Due to life before we start, but only once. Then. Yeah, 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 yeah. Okay, okay. Hvorfor skal nogle bodger lige arbejde? Jesus. Alligevel er det jo lidt underligt faktisk, når man tænker på, at det er dig, der er robot, og det er dig, der skal ligesom være ude i verden. Men du kun er robot. Spiller. Selvom vi faktisk er mennesker. Eller. Jeg ved det ikke. Nå. Den eneste grund til, at jeg gør sådan her, det er fordi, at jeg får undgå, at jeg bliver ramt af de der dudes. Så nu kan jeg gøre sådan der. For eksempel, hvis jeg har Polestar nu, altså den anden våben der, og ikke har givet den videre, så vil det ende med... Oh, damn! Men så vil det ende med faktisk, at I var nødt til at, ligesom, at gå hele vejen. Altså, når det blev faktisk lidt svært for jer at gennemføre spillet. Men igen, altså, hvis I gik videre med spillet på den måde der, så vil det ende med, at I godt kunne, så ville I faktisk godt kunne, wow, hvad sker der? Så vil faktisk ende med, at I godt kunne få et bedre våben. Igen, det bestemmer man selv. Hej. Hey. Oh, damn you, dude. Nej, jeg blev... Helt seriøst. Og så gemmer vi.